på en meget mystisk sag. Jeg kan ikke lade sådan en gåde ligge, for jeg er helt besat af længsel efter at få løst det store spørgsmål, som har pint mig dag og nat. Hvad i helvede går I rundt og gør i banken efter tre? Der sker måske en masse, som slet ikke burde ske. Jamen klunser de om kassen, eller danser de lanché? Hvad i helvede går de rundt og gør i banken efter tre? Man tror jo det kan nås, lige til porten går i lås. Bag et gitter, som bare står og stritter. Man vifter med sin check og råber videre skræk. Min indkøbstaske gaber, og min pengepung er læk. Hvad i helvede går de rundt og gør i banken efter tre? Spiller de rouletter inde med kasseren som croupier? Eller striber bankens damer, og der bankens herre at se? Hvad i helvede går de rundt og gør i banken efter tre? Hvor lørdagen dog er lang, når man har pengetrangen. Og når middagen er kødløs fra om fredagen, det hele går i stå. Man sidder trist og grå og grubler over gåden, som man aldrig kan forstå. Hvad i helvede går de rundt og gør i banken efter tre? Går de ned i bankens boks og holder kortsyns matiné? Eller bruger de hver sit pengeskab som chambre separé? Hvad i helvede går de rundt og gør i banken efter tre? Det sker en enkelt gang, at nogen bruger tvangen. Sådan en røver, der tager, hvad han behøver, trods gitret i foyeren. Jeg vidste, at han gemen, men næste gang det sker, så vil jeg spørge sådan en. Hvad i helvede går de rundt og gør i banken efter tre? Har de abefester inde, eller drikker de kun te? Eller indstuderer de karmen med musik af Georges Bizet? Hvad i helvede går de rundt og gør i banken efter tre? Måske de har en hule under bankens kældergulv, hvor de står og hælder kogesprit igennem aktivt kul. Måske de laver kollektiv og tager den lille røde frem, eller også gør de regnskab og går hjem, når den er fed. I banken!